I den her video, der vil jeg snakke lidt om striber, og så vil jeg demonstrere, hvordan jeg gør, hvis jeg strikker striber på et bærestykke, hvor jeg samtidig har nogle udtagninger liggende ved min omgangsstart. Jeg har lige lavet en lille prøve her for at vise, hvad det er, der går galt, når vi strikker striber. Det er nemlig sådan, at når vi strikker rundt, så strikker vi i spiral, og hvis vi ikke gør noget, så får vi altså sådan nogle tydelige hak her, hvor vi skifter til en ny farve, og igen herop, hvor jeg har skiftet igen. Ved at bruge nogle små tricks, så kan vi altså få det til at se noget pænere ud, som jeg har gjort ved striben herop. Normalvis, når jeg strikker rundt, så gør jeg bare det, at når jeg skal skifte farve, så tager jeg farven hernede fra. Sikrer mig altid lige, at den sidste maske, jeg har strikket med den farve, er en pæn størrelse, den ikke lige skal strammes til eller løsnes lidt. Og så strikker jeg en omgang helt almindeligt med den nye farve. Når jeg så kommer hen til min omgangsstart igen, så gør jeg simpelthen bare det, at jeg tager masken under masken på pinden, altså denne her, der er i den gamle farve, går ind i den bagfra, sådan der, løfter den op på pinden og strikker de to masker ret sammen. Så får jeg altså en pæn samling på de her runder. Når jeg har sådan et bærestykke her, hvor at hver anden omgang starter med en udtagning, så gør jeg det altså en lille smule anderledes, når jeg skifter farve. Jeg er ved min omgangsstart her og skal skifte til en ny farve, og på den første omgang, der gør jeg ingenting anderledes, præcis ligesom jeg normalt ikke vil gøre på den første omgang. Jeg tager fat i mit garn her, lægger den lyserød ind over den blå, sådan der, og I kan se, at jeg har lige lavet en udtagning her på omgangen før, så jeg strikker bare alle masker ret her på den første omgang. Nu har jeg altså strikket en omgang med den nye farve, hvor jeg ikke har gjort noget specielt endnu. Jeg har bare strikket, som opskriften dikterede. Når jeg så starter op på anden omgang, så er det altså, at vi lige skal lave et eller andet trick. Og det trick, det er altså bestemt af, om vi starter med en udtagning eller ikke. Og i det her tilfælde, der starter jeg med en udtagning, fordi at jeg lige har strikket omgang uden. Når jeg skal lave den her udtagning, så løfter jeg en lænke op, og det skal jeg gøre i den gamle farve. Så jeg går altså ned og løfter en lyserød lænke op her. Strikker den. Og så er det faktisk nok til, at vi får bundet de her omgange pænt sammen. Det er kun her ved omgangens start, at det skal være en lyserød lænke. Når du strikker videre, så tager du lænken, der ligger i den samme farve, som den du er i gang med at strikke. Så det er altså kun ved omgangens start, at vi løfter en lyserød lænke op, altså den gamle farve. Nu strikker jeg lige lidt videre, sådan så at vi kan nå til en omgang, hvor jeg skal skifte farve og ikke skal lave en udtagning, så viser jeg lige, hvordan jeg gør det der. Så er jeg altså nået til et farveskift igen her, så jeg tager fat i den lyserøde, lægger den blå ind over, og her på den første omgang gør jeg intet anderledes. Jeg er nået til en omgang, hvor jeg skal starte med en udtagning, så jeg løfter min lænke op her, laver min udtagning og strikker en omgang, præcis ligesom jeg normalt vil strikke. Så fik jeg strikket en omgang med den lyserøde, og så er det altså her i starten af anden omgang, at vi skal gøre et eller andet for at undgå det her hak. Jeg er nået til en omgang, hvor jeg bare skal strikke alle masker ret. Jeg har nemlig lige lavet en udtagning på omgangen før. Så i virkeligheden så kunne jeg jo godt tænke mig at løfte masken under masken på pinden op og strikke dem sammen, men det bliver altså en lille smule bøvlet, fordi at masken under er sådan en lænke her, som jeg så skulle ind og have fat i her og løfte op. Så det man kan gøre i stedet for, det er simpelthen bare at flytte den første maske fra venstre til højre pind. Så jeg går ind i masken fra højre mod venstre, flytter den over, uden at strikke den, sådan der, og strikker videre. Og på den måde, der kan man altså også undgå at få det her hak ved omgangens start.